Jeg havde bedstemors julekage. Ja. Jeg tror, jeg ved, hvordan vi kan få fat i julekagen, Julius. Jeg kan se, at I skal gå ud og finde nogle gulerødder. Nu har vi gulerøden. Men hvordan vil de ellers forklare det? Det her er blot endnu et bevis på, at de eksisterer. Jeg tror, han er derinde, Cæsar. Derinde. Ja, derinde. Der. Den glade nissepige. Jeg ved, hvor den er nissemand. Hvor er han? Fortæl os det. Hvilken der? Han der. Nå! Jeg tror, det er den der. Jeg tror også, det er den der. Det er den gamle nissemand. Nej, ikke gulerødder, min eneste svaghed. Bare rolig, jeg skal nok give jer opskriften. Er det den der hashkage? Nej, det er ikke sådan en kage, det er bedstemors kage. Hvad siger du, Hal? Hvorfor siger alle bare hashkage? Ja, det er jo ikke sådan en kage. Det er jo julekage. Ja, men jeg er syg hoved. Nå, bedstemors kageopskrift. Her er den. Vi fik opskriften. Bare siger jobbet op som ond nissemand, det er ikke sjovt mere. Jeg vil ikke være ond mere. Ho, jeg er julemanden. Det var godt, I fik opskriften. Du er ikke den rigtige julemand. Ho! Jeg er den rigtige julemand, og jeg er stolt af, at I har fundet opskriften, nissemænd. Jeg er den unikke nissemand, og jeg er glad for, at I fik kageopskriften. Nu har vi opskriften, Julius. Nu skal vi bare finde tingene. Ja, okay. Men det er sådan nogle virkelig underlige ting, der sker. Så vi skal væk for at finde dem. Skål! There's white ale in that tin. Then the fest will soon begin. Put some white ale in your cup. When it's drunken, fill it up. I can hop, I can run, and it's very, very fun. Clask your law, clask your slow. Like a hop, I can run, and it's very fun. Glem the trouble. And the bowl. Det var vores julekalender. Håber den var god. God jul! God jul! God jul! God jul. God jul. God jul. God jul. God jul. God jul. God jul! God jul. Det gider jeg ikke, for jeg får ikke nogen god Sig jul. god jul. God Skal jul! God jul! God jul! God jul. God jul. Glædelig jul. Hvad siger du? Nej, du skal ikke. Au! Du skal ikke lide sådan med føde, Mark. Du skal skrige. You got Julius mail. Undskyld lejligheden. Jeg er den glade nissepige. Jeg glemte det igen. Det er virkelig en glad nisse i hvert fald. Sig lige igen, så jeg kan det. Tjing, tjang, tjong! Må jeg så? Ja. Jamen, hvordan vil de ellers forklare det? Det her er blot endnu et bevis på, at de eksisterer. Ja. Mathilde har fødselsdag, og jo, det er jo Mathilde har fødselsdag, og jo. Mathilde bliver 40 år, det vil engang bare en gang fødselsdag, der ja, Mathilde klassisk kaffe med. Jeg vil nu trylle denne stegepande væk. Så er det nu, du skal zoome ind. Denne her stegepande. Zoom lige ud igen. Og nu vil jeg trylle den til... Nu vil jeg trylle den tilbage igen. Og så gør I sådan her, når du gør det. Så kom. Da! Det var så stegepandetrækket.